For at finde A og B i ligningen y er lige med ax plus b, skal man bruge den her ligning. For at sætte tal ind i ligningen, skal man først have et tilleben med x og y, hvor x og y-aksen er illustreret, plus nogle tal. Når man så også har tallene ind i ligningen, kan man så regne den ud, og ens resultat bliver så A. For så at regne B ud, skal man bruge ligningen. B er lige med ax 1 plus y1. Så sætter man tallene ind i ligningen. Så B er lige med med 2 gange 10 plus 5. Og når man så har det, så kan man lige 2 gange 10, det giver 20 plus 5 lige med 25. Det er så lige med B. Det var faktisk det.